3, 2, 1. Hej, jeg hedder Arnor. Jeg hedder Maj. Jeg hedder Tobias. Jeg hedder Anna. Og jeg går på HF på Solo Gymnasie. Og jeg går på STX. Jeg går på 3. årgang. Og jeg går i 3. G. Jeg vil kalde mig selv for en meget ekstrovert person. Jeg får meget energi at være sammen med andre mennesker. Altså, Solo Gymnasie er perfekt for mig. Elevrådet, det er bare super fedt her på Solo Gymnasium. Samtidig så er elevrådet også en samling af elever på tværs af årgangene og på tværs af klasserne, så på den måde kan man få en hel masse gode venner. Det helt klart fedeste ved at gå på en 3-årig STX, det er, at man får lært sin klasse at kende over 3 år, og man kommer med til en hel masse sociale arrangementer. Fredagsbaren, idrætsdagen, de her brætspilaftener, som vi har. Ja, så helt fra start. Ja. Det, der gjorde allermest indtryk på mig, da jeg startede her på Solo Gymnasium, det var sådan helt stemningen og menneskerne og glæden, der ligesom var. Vi har en hel masse fede udvalg. Skal jeg bare? Hvis du har en super fed idé til et udvalg, så skal du være så velkommen til at komme og lave det. Hvad studieretninger angår, der er der lidt for hver en smag. Der er for eksempel de naturfaglige, de samfundsfaglige, de sproglige og så også de kunstneriske. Og her på Solo Gymnasium, der skal du ikke være bange på, at du drukner i skriftlige afleveringer. For der er en regel, der hedder, at man kun må lave 12 timers afleveringer om ugen. Jeg ser ikke for suret, vel? Nej. Jeg går på en lektieinkluderende HF her på Solo Gymnasium, så jeg kan lave min dag-til-dag lektier i timerne. Så jeg har en masse fritid til de aktiviteter, som jeg laver. Til daglig så elsker jeg at skrive musik og lave musik. Og jeg elsker også at lave skuespil. Jeg vil kalde mig selv for en entertainer. Jeg er Cambridge-elev, det vil sige, at jeg har matematikundervisning på engelsk, som er et virkelig fedt kursus. Det fedeste ved at være Cambridge-elev her på gymnasiet, det er, at man får lov til at møde nogle nye mennesker, fordi det er på tværs af klasserne, samtidig med, at man får lært en hel masse, fordi at alt undervisning foregår på engelsk. Studieturen, det er helt klart højdepunktet i gymnasietiden. Man får både fyldt på med det sociale, men også det faglige, og alle får lov til at komme med, både STX og HF. Her på skolen der har vi en mentorordning, som går ud på, at de elever, der har lidt problemer med nogle fag eller udfordringer, de kan få støtte af en anden elev med noget fagligt overskud. Teaterkoncerten var nok den vildeste oplevelse, som jeg har prøvet. Fællesskabet, og man fik skabt sig sådan en lille familie, og også bare stå foran de 100 mennesker, det var det bedste. Nå, jamen okay. Så følg drømmen og gå på Solo Gymnasium. Ja, okay. Følg drømmen. What's not to like?